Hej Ole, mit navn er Bjørn Schalland. Jeg har så fået stillet opgaven 158, hvor at jeg skal forklare alle de her opgaver, og hvordan jeg regner dem ud til dig. Og ja, egentlig bare til alle på YouTube. Nå, lad os gå i gang. En regulær 6-sidet pyramide har en grundflade lige med 46 mm og en højde lige med 63 mm. Jeg skal tegne en figur af pyramiden. Jeg har GeoGebra åben her, som jeg vil tegne figuren på. Den gør her. Ups. Linjestykke. Kan vi sætte et linjestykke sådan her. Så kan vi så tage den her, der hedder regulær polygon. Her. Og trykker vi her. Og her. Og så ved vi, det var en 6-side, så det gør jeg sådan her. Sådan. Så vil jeg have et punkt, det vil jeg sætte her. Og så vil jeg så tegne streger op til punktet. Hvis den vil. Sådan. Sådan. Så har jeg tegnet en skitse af tegningen. Så man kan jo nok godt se, at hernede til bundfladen, og så op her, så går den op i spidser her. Jeps. Det var nummer A. Så tager vi B. Bestem den vinkel, som grundfladen danner med en sideflade. Ja. Så jeg går lige tilbage til min tegning her, og så viser jeg, at vi har fået længden her, som var 46. Og så har vi fået højden fra midten og op til spidsen, som var 63. Så stiller den så spørgsmålet, at vi skal bestemme vinklen til den her, lige her. Og det er egentlig ret simpelt, fordi det er jo bare en retvinklet trekant her. Så vi kan bare bruge tangens i minus første til at regne den her ud, og det vil jeg illustrere her. Så hvis vi siger B, går jeg ned, så kan vi så sige, at G er lige med 46, og H er lige med 63. Sådan. Så kan vi så sige, at vinkel er lige med A tang, fordi vi bruger MathCAD, og det er det ikke i minus første, der hedder det A-tang, eller A-tang. H divideret med G. Sådan der. Og det giver så det her. Nu kommer jeg 9,4, men det er så i radianer, og det regner vi ikke med. Vi regner med grader, og på engelsk er det degrees, så vi skriver deg her. Sådan der. Så får vi så det i grader. Så har vi så fundet det her stykke, jeg egentlig bare på alle sammen, i grader. Det var den opgave. Så er det C'eren, bestem pyramidens totale overfladeareal. Det totale overfladeareal, det er, at man får alle fladernes areal her. Altså det er ikke det indre, men det er alle fladerne her. Og den her noget. Så jeg vil egentlig starte med den her noget. Vi kender den her. Så tager vi på her. Vi kender det her stykke her. Det var hvad var det? Det var 46. Og det er jo hele vejen rundt. Så kan vi så sige, at inde i midten, der må det simpelthen også være 46. Så den måde vi kan regne arealer ud af sådan en her, det er egentlig bare, jeg sætter lige på for at illustrere, at vi kan lave nogle trekanter, så der kommer 6 trekanter. Men vi kan ikke regne ud sådan her. Vi bliver nødt til at finde ud af herinde. Vi bliver nødt til at finde ud af den her og hertil. Så vi kender den her, så hvis jeg siger den her, det halve af det i anden gang minus det halve af det her i anden. Det er så lige med det her i anden. Det kan vi så bruge her, og så får vi så resten af det her. Det vil illustrere MathCAD her. Så siger vi her, C, så vi kan kalde den
hvad skal vi kalde den? Vi kalder den bare store H. Sådan her. Og det var jo så G for 46 igen minus, og så er det halve af 46, det er 23 igen. Og jeg glemte lige, at vi skal jo selvfølgelig også lige have noget kvadratråd her, så det passer det kvadratråd, og det er så lige med det her 39,837. Så nu har vi fundet noget af det. Så regner vi så arealet ud, så det så kan vi kalde AT for arealet af sådan en trekant. Og det er så lige med H gange G over M2, eller divideret med 2 hedder det. Sådan der. Og så får vi så arealet af en trekant. Altså sådan en trekant her. Så hvis vi så ganger med 6, så får vi hele det nederste stykke her. Så det vil jeg lige hurtigt gøre der. Så jeg vil sige AT. Og vi kan lige kalde den noget først, hvis vi lige ser sådan her. Og den kalder vi så AE for areal grundflade. AT gange 6 lige med det der. Og ja, mit mathcat, det gør et eller andet mærkeligt med, at den siger det her, og så i 10-træderne. Men man skal bare forestille sig, når der står 3, så rykker man bare 3, kommer 3 gange tilbage, så der står 5.498. Bare sådan, så man ikke lige bliver i tvivl om, faktisk der. Jeg må ikke vende. Nå, videre. Nu har vi så fundet det nederste her. Så nu vil jeg finde det af den her. Sådan en trekant, altså fladen her. Sidefladen. Vi kender jo den indre højde af pyramiden, og så kender vi jo længden herfra og hertil. Så vil vi så regne sådan en her længde ud, for at kunne regne den der længde ud, så vi kan få trekanten. Så jeg vil regne den her længde ud nu, ved at bruge helt almindelig Pythagoras. Her. Så den kan vi bare kalde sideflade længde. Sådan her. Og det er så kvadratroden af gn plus h yen, altså 46 yen plus 63 yen. Det er så lige med 778. Nu når vi har fundet ud af det, så vil vi jo så finde ud af den her linje her, for at kunne regne arealet ud. Og det er bare Pythagoras igen. Her. Så kalder vi højde af sideflade. Sådan der. Og det så var kvadraten igen. Og så er det så SFL minus nu skal jeg lige se 23, og det skal jo selvfølgelig være i alt. Det kan jeg lige. Sådan der. Så på den måde her har jeg regnet ud af, at længden her er lige med 74,5 kan vi sige. Når jeg har fundet ud af det, kan jeg så regne arealet ud af sådan en. Så der kan vi sige areal af sidefladen, så er lige med H SF gange med G for 46, som var længden, altså den her længde gange den her længde, ja, divideret med 2, som jeg skal skrive her. Sådan er divideret med 2 er lige med det her, altså 1714. Så nu kan vi egentlig regne det hele areal overfladen, så vi skriver bare AO. Så det er jo bare, vi kan sætte en parentes her, og så kan vi skrive ASF gange 6, fordi der er 6 sider jo, og der er sådan en sideflade på, parentes slut, og så plusser vi det bare med AG, som var jo den nederste areal, vi fandt ud af, sådan der. Og det er så lige med
1578 kubikmillimeter må det så hedde. Altså, det er mellem 2, sådan der. Jeps. Så er det så det, vi er nødt til. Det vil jeg ikke lave i MatCat, jeg kan lige læse op her. Tegne en udfoldningstegning af pyramiden. En udfoldningstegning, det er lidt ligesom den her, kan man sige. Altså du har den her, og så folder du, eller den her, den er du så folder ud her, sådan her. Så det vil jeg så gøre med den her. Så jeg sletter den lige. Finder musen. Trækker lige. Ja. Trækker over her. Sådan der. Og så sletter vi det. Jeg trykker delete. Simpelt. Og så tager vi linjestykke. Så tager vi det linjestykke af givet længde. Så plukker vi den ved 0. Og så siger vi, at den skal være 6. Punktum. Sådan. Så får vi linjestykke her. Og så laver vi så vores regulære polygon. Som vores 6 side. Sådan der. Jeps. Så tager jeg her. Og så ved vi jo, at den var sådan en længde her. Den var 78. Så hvis vi tager cirkel her, og så cirkel ud fra centrum og radius, trykker her, så var det 78. Ja. Så kan vi sætte den her. Sådan der. Og så sætter vi lige, hvor det er et skæringspunkt. Det må være her. Til. Og så tager vi cirklerne væk, hvis jeg lige kan finde den her. Sådan der. Tegner vi linjen op. Det var den. Sådan. Og så laver vi en polygon ud af det. Jeps. Så nu når vi har den her polygon, så kan vi bruge den her spejl i linje. Så det, hvis man lige vil, du klikker på objektet, og så klikker du her, så bliver den spejl. Det er så egentlig bare curve. Det var ikke den skal. Klikker vi igen. Sådan. Curve. Sådan, så det er 1, 2, 3, 4, 5. Og så den sidste her. Sådan der. Og så har vi så lavet vores udfoldningstegning af vores pyramide. Og ja, det var det.